en ghetto, selvom I ikke kunne lide det, Er der for at flere rulle det her unge i baglæns. kriminalitet? Det er derfor, vi har sat den med kriminelle indvandrerbaggrund i lavalder. Hvis jeg siger tørsvømning, hvad siger du så? Så har vi altså valgt at lave et system, hvor man skal aflevere lidt mindre, end man gjorde før. Det er det, vi har valgt, og det fører selvfølgelig til, at dem, der tjener mere og afleverer meget, og nu afleverer lidt mindre, ja, de afleverer så mere mindre, end dem, der tjener lidt mindre og afleverer mindre, men altså så afleverer mindre. Venstre vil sætte ydelser til flygtninge ned på SU-niveau. Så gør vi det mindre attraktivt at søge til Danmark, og vi sparer penge, vi i stedet kan bruge på sundhed og ældre. Og helt ærligt, hvis regeringen synes, at SU er godt nok til vores danske studerende, hvorfor er det så ikke godt nok til mennesker, vi vil hjælpe?